Så nu traver vi lidt afsted op imod Redwood-området, og ser lige, om der er noget spændende her, vi lige kan lapse på vejen. Vi skal også lige se, hvor meget damage den giver nu. Åh! Bedst! 5,2! Halløjse, gode gamle Svik her, og velkommen til endnu en omgang Ark Survival Evolved Modded Pugnacia herinde på The Lost Serveren, hvor jeg løber frem og tilbage og nyder mit hår. Altså den her ting med det her hår her, ikke? Det bliver jeg aldrig træt af. Jeg synes, det ser vildt fedt ud. Men venner, i dag tror jeg altså, vi skal have gjort noget ved det her garn her. Det ser lidt vildt ud. Jeg synes, det ser lidt vildt ud. Jeg tror, jeg skal klippes. Og jeg kunne selvfølgelig få Magnus eller en anden til at klippe mig, men hvis jeg får Magnus til at klippe mig, så ender jeg med at have lyserødt hår. Og måske ikke lige den fede, seje frisyr, jeg godt kunne tænke mig. Så i første omgang, så tror jeg, vi prøver det selv. Så skal vi ikke lige starte med det. Vi starter lige med det. Jeg har gjort en saks klar. Og klipper vi lige her. Og hvad skal vi så have? Ja, der er kommet nogle nye ponytail. Man kan få sådan en ponytail her. Sådan der, så får man... det ser faktisk meget godt ud. Eller skal det være dreadlocks? Jeg er ret vild med de her dreadlocks her. Og så kan man få et dread beard. Ja. Så ser man rimelig sej ud, synes jeg. Og hvis vi nu... Vi farver ikke håret. Ikke i dag i hvert fald. Hvis I synes, at det skal farve, så må I komme med forslag til, hvad farve det skal være. Ja, det her, det ser ret... Hvad med det her? Det her, det ser til gengæld rimelig kikset ud. Det her, det ser faktisk meget godt ud. Der er også det her. Ej, mustache. Ej, det skal være det her. Klip. Lad os se en gang. Og så er vi virkelig korthåret. Så må vi se, hvor meget der når at vokse ud her i løbet af episoden her. Det er nok ikke vokset helt ud. Det kommer nok først til næste afsnit, nemlig. Ja. Nå, men solen skinner. Det er dejligt vejr. Altså herinde i arken i hvert fald. Ej, det er det faktisk også i den virkelige verden. I går, der var det virkelig, virkelig, virkelig skød vejr. Altså jeg havde sne, og det kunne jeg fornemme, at det var jeg ikke den eneste, der havde. Det er sneet. Hvad sker der lige for vejret, altså? Det er simpelthen, jeg gider ikke mere sne. Nu vil jeg have godt vejr. Ja. Nå, men vi har en del ting, vi skal i dag. Jeg har planlagt en masse ting. Så må vi se, hvor meget vi kan nå. Så vi tager det lige i den rækkefølge, som jeg synes, der er vigtigst. Vi har vores Iguanodon her. Vores fantastiske dino, som vi tæmmede for 2 afsnit siden. Ja, du ser flot ud. Jeg synes virkelig, den er fed, den grønne farve her. Og den skal have et navn. Og der er kommet nogle forslag. Og det, jeg egentlig havde valgt ud, det er et super godt forslag fra Martin. Han havde foreslået Bertram Bærsamler. Men, Martin, nu er det her jo ikke en... Nu er det her ikke en dreng, men en pige. Så i stedet for Bertram, så bliver det Bentebærsamler. Sådan der. Bentebærsamler. Det synes jeg faktisk er et meget fedt navn. Og den er sådan lidt cute. Så jeg synes godt, den kunne hedde Bente. Bentebærsamler. Og tak for det forslag, Martin. Det var super fedt ellers, hvis det lige havde været en... Havde det været en dreng, så var det også blevet til Bertram Bærsamler. BB. Nemlig. BB. Jeg er lige tilbage. BB. Be back. Nemlig. Og så skal vi have, i dag har jeg bestemt mig for, der skal vi have en mere hernede på tavlen også. På fantavlen, der skal vi også have smidt et navn mere på. Den er, jeg synes selv, den er mega fed. Elliot, har du det godt deroppe? Du larmer i hvert fald, som om du har det. Det er helt sindssygt, som de der drager der, de larmer altså. Det er lige før, at jeg fortryder, at jeg har tæmmet sådan en, fordi den larmer helt vildt, når jeg er inde i basen. Sådan der. Og... Der er en, som har skrevet nogle kommentarer, som jeg er blevet rigtig godt humør af. Og du kommer på tavlen, Mike. Sådan der. Og du skal lige have farvet din tavle også. Sådan der. Yes, Mike er på tavlen. Tak for din fede kommentar. Det er bare så meget værdsat. Og det er jo det der med, at jamen, jeg bestemmer helt selv, hvem jeg har været her på tavlen. Og man kan ikke rigtig gøre noget sådan... Altså, man kan ikke... Jeg afslører ikke, hvad det er, der skal til. Der skal bare... Det er lidt forskelligt også fra dag til dag. Svigshårde. Fed. Jeg glæder mig til, at vi har fået fyldt den her side ud, og kan gå i gang over en anden side. Hov, jeg har faktisk taget... Jeg har lige glemt, at vi havde nogen her. Lad os lige til, vi har... Jeg har taget... Den her med. Sådan der. Så har vi fået den sidste op her. Yes. Nemlig bimlig. Sådan der. Så fik vi lige klaret de indledende øvelser her til dagens afsnit. Og sidste gang... Hvor er den blevet af? Hvor er den store grønne... Djævel blød af.
Jeg har ikke været inden, siden jeg optog sidste afsnit. Jeg synes, jeg mangler noget. Magnus? Magnus, har du nu været på spil igen? Hvor er vores store, fede manticore? Den parkerer jeg da lige her. Okay, det var lidt mærkeligt. Hvor er min manticore henne? Vi bliver lige nødt til at fortsætte med at lige kigge efter den. Episoden. Jeg optager ikke så meget forud lige i øjeblikket, som jeg har gjort. Det var mærkeligt, hvor er den henne? Det er godt. Nu bliver jeg lidt urolig. Hvor er min manticore? Jeg ved, at Magnus han har været inde og spille, efter jeg optog sidste gang. Den står dernede. Den står dernede. Den er heldigvis så stor og grøn, så den er til at få øje på. Hvad står du hernede for? Du får altså ikke noget navn i dag. Men vi skal lige op på dig igen. Den er bare mega fed. Sådan der. Men jeg tror lige, vi parkerer den heroppe på taget af vores luftbase. Og jeg beklager, at når vi er inde i basen, så er FPS'en altså en lille smule dårlig. Jeg ved det godt. Det er der ikke så meget at vente. Sådan der. Du kan lige stå der. Og se awesome ud. Næste afsnit, så får du et navn. Ja, det gør du. Ja, og du ser så fint ud, og du skal bare have en masse midi der, men så er det, vi kan lige give lidt mere. Sådan der. Tænk, hvis det var det sidste, man så i sit liv. Det ville være rimelig rib. Og jeg er helt sikker på, at hvis man ikke er gode venner med den her, og man ser det her, så er det det sidste, man ser. Ja. Nå. Men i sidste episode, der døde jeg. I sidste livestream, der døde jeg også. Jeg har en plan om, at vi i denne episode ikke dør. Jeg vil gerne have, at vi ikke dør. Så vi skal passe lidt på. Men vi tager det blodige bæst, fordi at de her to brokker sig en lille smule over, at de allerede kommer ud med jer. Jeg skal lige se en gang, fordi kan vi give dig mere melee damage? Jo, det kan vi godt. Vi kan give dig meget mere mini damage. Du kan få resten her. Så blodet bæst, nu er du endnu mere et bæst. Vi tager det blodet bæst. Vi skal ud af at tæmme noget. Jeg sagde i sidste episode, at der var en dino, jeg godt kunne tænke mig at tæmme. Og det har jeg egentlig tænkt mig, at vi skal gøre i den her episode her. Så nu trager vi lidt afsted op imod Redwood-området, og ser lige, om der er noget spændende her, vi lige kan napse på vejen. Vi skal også lige se, hvor meget damage den giver nu. Bæst! 5,2! Jeg troede ikke, at vi kunne komme højere op end en Godzilla. 5,2 millioner i skade. Hold da op, du er virkelig et blodigt bæst. Det var da fuldstændig sindssygt. Den er bare så fed, den her. Hvad skete der derovre? Der var noget, der lagde sig ned derovre. Og der var en lille lag her. Nå, men jeg bevæger mig op imod Redwood-området. Og så tror jeg bare, at vi ses der lige her om lidt. Ja. Vi tager den her. Haps. Starbirds going down. Ja. Så ses vi der lige om et øjeblik. Og vi er ved at være fremme med det Redwood-område. Hold op, der er gang ind her, hva'? Skal vi lige se her. Der var sådan en fed en af de her, sådan her gemme hedder, som vi har tæmmet, som også står derhjemme. Ja, vi har så mange dinoer, så det er lidt svært at huske at bruge dem alle sammen. Men jeg skal nok gøre mit bedste. Sådan skal vi også slå ihjel. Megalosaurus skal vi også have tæmmet. Ikke slået ihjel, vi skal have tæmmet. For at slå ihjel, det har vi gjort mange gange. Vi skal også have en flodhest. Der er stadigvæk masser af dinoer og en flodhest mere. Der er masser af dinoer, vi skal have tæmmet og hygge os med og prøve af. Og vi skal nok nå det hele. Med alle de afsnit, ark jeg lægger ud, så skal jeg nok nå det hele. Trodons. Jeg hader Trodons. Men vi skal ind, hvis vi kan komme ind. Og nu har vi fået levels igen. Vi kan godt få mere melee damage. Der var stadigvæk point at give af. Vi kan faktisk få 20 point mere i melee damage. Så det er måske lige før, vi kan komme op på 5,5 millioner skade. Men vi skal ind, og så skal vi have fundet en af dem her, der hænger op på træerne. Det er sådan en, vi skal have tæmmet i dag. Og så skal vi nemlig have lidt levels på den, tænker jeg. Og så skal vi gøre klar til noget huletur. Men altså, det når vi så ikke i den her episode. Var den flot, den dernede. Nøj. Den der arka eller andet. Den så godt nok flot ud. Nu er den så også død. Sådan er det jo.
og en snegl. Og en snegl mere. Vi tager lige... Oh, var der noget op? Vi skal lige holde øje, for nu skal vi holde øje med, hvad sidder der oppe i træerne. Vi sidder og gemmer sig oppe i træerne. Jeg kunne selvfølgelig være fløjet hertil, men jeg synes nogle gange, så er der bedre styr på det, hvis der er mange dinoer nede på landjorden, som man lige skal have ryddet, inden man begynder en tæmningsproces. Så tænker jeg en landdino. En landdino er det bedste at have med. Jeg synes ikke, jeg har set så mange af dem oppe i træerne endnu. Jeg har glemt, hvad de hedder. Magnus har tæmmet... De ligner en lille løve. Magnus har selvfølgelig tæmmet nogle stykker af dem, men jeg har ikke selv taget med en her. Jeg gjorde det faktisk i Vanilla Ark-serien. Der er noget, det var faktisk det sidste, tror jeg, jeg tæmmede. Inden serveren den blev smadret. Der er en abekat. Vi gider ikke abekat endnu. Vi har også de store abekatter, Primeval. Men det kunne godt være, at vi skulle have nogle alligevel. Okay, Svig, det her det er en rigtig dårlig vej, fordi du skal derop og holde øje. Du skal derop og finde det, du skal tæmme. Bæst, du er simpelthen vanvittig. Oh, der er en der. Der er en lige der. Nu kan vi lige se. Vi skal lige se, for vi skal jo ikke have en eller anden total skrald level. 130 total skrald level. Oh, og der er også et eller andet dyr der. Det er nok en manticore. Det er nok en manticore, der er deroppe. Jeg tror ikke, en manticore er noget problem. Eller er det en drage? Oh, det er en drage. Det er ikke en manticore. Problemet kan selvfølgelig være, hvis vi ikke får den ned, så vi kan hapse på den. Den angriber os fra ovenaf. Sådan der. Farvel, drage. Det var easy peasy. Sådan der. Vi skal have os en high level af de her. Oh, der sidder også inde i træet der. Kan I se det? Level 20. Jeg tror det ikke. Jeg tror ikke, Marker. Kan vi hoppe op til dig? Nej, det kan vi. Man kan ikke hoppe på sådan en her. Oh, der er en blå en derhenne. Okay, lad os lige se en blå her. Hvad level er du? Blå. 155. Tylakolo hedder de. De hedder Tylakolo, og vi sidder fast. Og det var også et skrald level. Og hvad, ja, det bliver svært. Vi skal i hvert fald have en, der er over 500. Jeg gider simpelthen ikke andet. Nå, men skal vi ikke sige, at jeg fortsætter lidt min jagt her. Se om jeg ikke kan finde en eller anden, der er sådan lidt højere level. Og så ses vi om et øjeblik. Og jeg er tilbage igen. En blå 490 er selvfølgelig ikke det samme som en 600, men jeg tror, jeg har gået lidt rundt og let, og der er, altså, det er mest virkelig, virkelig skrald. Virkelig skrald levels. Så nu tror jeg bare, at vi lige sikrer området her. Absolut alt, hvad der er hapset. Alt, og med alt mener jeg alt. Også noget, der måske ikke er så farligt for os, fordi så har vi styr på det. Haps. Vi tager lige det hele her. Så tager vi, og så ser vi, så kan tæmme den der blå der. Sådan der, haps. Sådan der. Godt. Må ikke vi har det hele nu? Det tror jeg. Jeg tror, vi har det hele nu. Og der var lige en Dodigoris der, og du ryger lige også. Jeg beklager, men sådan er det. Skal bare lige sikre os her. Står du lige på passiv? Det gør du i hvert fald nu. Ikke den der. Det er den her gun, vi skal have frem. Og så skal vi ellers bare op og have skudt den her ned her. Nej, jeg sagde ikke, du skulle følge efter, gjorde jeg. Bare blive stående der. Sådan der. Er du nede? Du er nede nu. Åh, den er altså mega fed, den her gun her. Og fordi at vi har... Det var ikke den her knap, jeg skulle trykke på, det var den her. Fordi vi har så mange... Golden Kibble, så tror jeg, vi giver en af dem. Jeg tror faktisk godt, at vi kan tæmme med en Golden Kibble. Jeg tror faktisk, man kan tæmme alt med Golden. Sådan der. Det kunne vi. Så er vi fri for at vinde, fordi ellers, når vi ikke bruger Super Trank Gunnen, så er den jo ikke sulten fra starten af. Åh, hvad er du flot. En blå female løve Tylakoleo. Og nu er du bare min ven. Yes. Lad os lige få dig op her. Sådan der. Bum. Nej, det var ikke det, vi skulle. Svig. Sådan der. Hvordan ser det ud? Ej, hvor nuttet.
Og vi har ikke fået vores hjelm på, efter vi er blevet klippet, men skæg er på vej ud. Kan vi se det? Nej, hvor er den nuttet. En sød lille en. Ah, du skal bare være min ven. Og så skal vi på farlige huleture, og du dør måske, og det er ikke så godt. Men sådan er det i Ark. Du lige skal lære det. Sådan er det i Ark, og sådan er det, når du spiller sådan meget. Det er lidt farligt nogle gange. Nogle gange er det en lille smule farligt. Ja, bare lige tøv. Tryk ned her og lige nakke nogle flere. Lad os lige rydde lidt ud i de her spinosaurer og snegmor. Og hvad der ellers er. Bæst, han vil gemme her. Bæstet har brug for, og det blodbæst har brug for at få væsset tænderne. Og lige sådan lige være helt skarp, så hvis der kommer noget virkelig farligt. Åh, er det ikke en Dolorix? Sådan en skal vi også tæmme, men det bliver ikke det af. Der slår vi bare ind igen. Vi tager lige flækker. Jeg ved, I godt kan lide nogle gange, når vi bare flækker. Det er så også nogle gange bare lidt sjovt. Så kan man lige komme af med sin... Hvis man er lidt sur på et eller andet, så kan man lige sidde her og så bare lidt flækker. Nu er jeg altså så ikke sur på noget i dag. Jeg er faktisk rigtig godt humør. Det er jeg som regel, når jeg spiller Ark. Så det er jo det fedeste spil. Men hvis man nu har haft en dårlig dag. Lad os sige, man har haft en dårlig dag, så er det rart, at vi kunne gå ind i Arken. Lige tage sådan en dino her, som er så awesome, som det blodede base der, og så ellers bare lige flække løs. Yes, og du har fået level. Og der er en manticore, en grøn manticore dernede, den dør lige om øjeblik. Jeg har slået manticore ihjel off-cam. Nu skal vi lige til at passe på. Sådan der. 250, man kan give den op til 200... Årh, 5,6 millioner! Du er det vildeste base, der er på den her server her. Ah, hvor er det fedt. Jeg troede faktisk ikke, at den kunne komme op. Ja, farvel. Sådan der, Manticore. Vi har en grøn. Jeg kan godt være, at jeg vil tæmme mig en Manticore mere på et tidspunkt, men jeg mangler også en Dodo Wyvern efter at Tilly Claus døde. Og det har jeg altså ikke lige fået kigget på, så... Nå, men jeg kan jo hygge mig med det her i timevis, hvis det skulle være. Det gider I nok ikke at kigge på, så skal vi ikke bare sige, at vi ses hjemme i basen lige om et øjeblik. Og jeg er tilbage igen, og jeg er ved at lave en sadel til vores nye ven. Bum, bum. Åh, jeg skal bruge noget mere fiber. Jeg har lavet en sadel, og nu er vi ved at opgradere den. Øvrigt, så i sidste episode, der brokkede mig lidt over, at jeg kunne ikke... jeg havde sådan et problem. Jeg havde et lille problem med, at det der, hvor der stod, hvad man skulle bruge, det var ligesom forsvundet. Og Pau Gaming var så venlig lige at fortælle mig, at man skulle bare lige trykke på G, og så fik man det tilbage igen. Sådan der. Nu har vi nok ikke nok, tror jeg. Eller hvad? Fiber og hejt. Har vi ikke noget hejt og noget fiber? Er vi ved at løbe tør for fiber her? Er vi virkelig ved at løbe tør for fiber den her? Åh, det var da skidt. Hejt, det har vi i hvert fald. Det har vi. Det er vi på overhovedet ingen måde ved at løbe tør for. Vi tager lige 10.000. Vi tager den stack. Putter over i. Og vi har ikke noget hejt. Eller fiber på os? Nej. Vi tager lige og skaffer noget fiber. Hvor står du henne, der kan skaffe det? Du står lige her. Der har jeg været... Det var Langfinger. Jeg har givet dig navnet Langfinger. Sådan der. Vi tager lige, og så skaffer vi os lige noget fiber. Du. Skal jeg se en gang. Er det så... Okay, hvorfor kan jeg ikke se, at du samler noget ind, min ven? Har vi slået det fra, eller hvad? Og du har rigtig meget fiber. Jeg har nok ikke behøvet at samle mere. Okay. Super. Fedt nok. Nå, men nu har vi endnu mere fiber. Vi løber ikke tør for fiber. Fedt. Og det blodbæst er bare så glad. Det blodbæst. Ja, du er så glad. Du var ude og få lov til at flække helt vildt. Og du er blevet serverens vildeste dino. Total flækkefest med bæstet der. Sådan der. Det var helt vildt jo. 5,6 millioner i skade. Det er lidt OP, så derfor er det ikke altid, at jeg vil bruge. Nu skal vi se en gang. Kan vi få det højere op? Nu er du Mastercraft. Og nu er du sendt den. Armor 150,5. Sådan der. Og I kan godt se, jeg tog lige på Manticores mere på vejen, og... Ja, det var vist det. Jeg tog lige en Manticore mere på vejen, så vi fik slået et par stykker ihjel af dem. Og så fik vi den der drage der. Nu skal du altså have en sadel på. Ej, og hvad skal du hedde? Det skal I huske. Det er jo jeres opgave at hjælpe med det. Ah, sådan der. Sidder vi nu fast? Åh, oh, hop. Vi skal altså lige ud og flække lidt med den her bandit her. Hastighed. Skal vi have mere fart på dig? Det er jeg faktisk ikke sikker på, at jeg vil putte så meget movement speed. For det her er jo ikke en dino, jeg vil sådan løbe rundt med på den måde. Skal vi lige se. Kan vi komme op her? Nej,
Ja, skal nok have lidt vildere ting, vi kravler op i. Jeg tror, vi hopper herind ind i ved den hemmelige sø. Fordi der er i hvert fald dinoer, vi kan slå ihjel. Okay. Og jeg kan se, at vi får brug for at booster. Vi booster der lige med det samme. Sådan der. Sådan der. Og du skal have rigtig meget mere melee damage, end det du har her. Okay. Dø. Sådan der. Sådan der. Hapse. Det går heldigvis rimelig hurtigt i starten som regel. Sådan der. Kan vi tage dig? Den her, den er lidt irriterende. Sådan der. Ah, kom nu. Ej, hvor det giver virkelig ikke meget skade, hva'? Det skal vi virkelig have arbejdet lidt på, det her. Det skal vi arbejde lidt på. Du skal altså have noget... Fik vi 7 mere ud af det? Vi skal virkelig have boostet den her mini damage her. Det er i hvert fald det vigtigste. Sådan der. Nu begynder vi at... Kunne du ikke slå den ihjel i et slag? Okay. Det er en high level, og 580 parasaur, og jeg tænkte, den har godt nok meget liv, den der parasaur. Så sidder vi fast i livet af den. Okay, det er en af de der nye primal stegos der, den tror jeg lige, vi springer over. Den springer vi lige over, så tager vi lige og går over, og tager vi en trike bass ned. Åh, den er flot. Men jeg har ikke noget at bruge en almindelig trike til overhovedet, fordi den er ellers godt nok flot. Den kan ikke ret meget skade, men... Øj, nu ser den godt ud med de her farver der. Hva? Wow. 530 var den. Det var faktisk også rimelig høj level, så. Farvel, skildpadde, farvel. Dø. Det er lidt noget andet, når man sidder på sådan en, der giver 3000 skade, i forhold til, når vi er afsted på det blodige bæst, og giver 5,6 millioner skade. Åh, der er en rød af de her. Den er bare rød. Den er meget, meget rød. Sådan der. 405. Og der kan jeg ikke lide. Der er en lille dyr der. Okay. Okay, du giver rimelig meget. Du gør rimelig ondt. Okay, vi skal lige væk. Det kan hurtigt gå galt, det her. Okay. Det kunne hurtigt være gået galt, det der. Lad os lige se en gang her. Jeg tror nemlig, jeg tog sådan nogle her på det bløde bæst. Sådan der. Så, nu kan vi godt gå ind. Nu kan vi godt komme ind i kampen igen. Sådan der, nu kan du godt dø. Men den gav godt nok sindssygt meget skade. Og du har også sindssygt meget liv. Vi skal have til med os sådan en flodhest også. Det er hvad det skulle være en flodhest, jeg skulle bruge som huledyr. Ej, det var helt sindssygt. Det er godt, vi har taget sådan en portion der. Åh, level 500. Okay, det var så også lidt højt. Det giver forhåbentlig en masse lemmelse. Sådan der. Vi tager lige ind og får en lille bit smule mere melee damage på den. Ah, nu begynder det at hjælpe. Vi skal bare lige have den lidt højere op. Okay, du er så lidt højt level også. Sådan der. Og der er en spino derovre. Tør vi tage... Oh, der er to af de der primal stegosaurus. Det var det helt vildt. Og langfinger i rå mængder også. Nej. Farvel. Jeg venter lige med de der primals, fordi de kan altså godt gøre rimelig ondt. Sådan der. Farvel. Om lidt. Farvel. Farvel til dig. Okay, du var også en rimelig høj level, var. Ja. Så tager vi lige spinoen her. Farvel, spino. Ja, den blød allerede helt vildt. Sådan der. Farvel, spino. Skal vi lige se en gang. Hvor meget har vi fået ud af det her? 11 igen. Ah, det var fordi, nu fik vi lige nu. Okay, nu tror jeg efterhånden, at... Nu tror jeg, at den er lidt værd. Lad os lige se, hvad kan vi? 13.000. Nu begynder det at ligne et eller andet fornuftigt. Sådan tager på djæve der. Ah, kan vi nå dig? Ja, det kunne vi godt. Jeg skal faktisk have tæmmet sådan en. Jeg har aldrig haft tæmmet sådan en. Jeg har prøvet at flyve på den en gang, men det er meget lang tid siden. Og de er lidt specielle, fordi de kan både flyve baglæns og alt muligt. Det ved jeg godt, det er der mange af de her modded dinoer, der kan, men de er ret fede. Vi prøver lige at se, om vi kan... Ja, det er ikke noget problem. Okay, det var også kun 105. Når vi snart rydder det hele herinde, venner. Fået nogle levels på. Det er jo heller ikke, fordi du var særlig højt level. Det har jeg ikke lige set. Så er de ikke så farlige, jo. Haps. Tager vi den her vej tilbage til basen. Kom så, er der noget, vi kan flække?
Ja, der er også nogle kombier. Oh, og en thorny dragon. Vel. Oh, en Pico Max. Jeg tror ikke lige, vi er klar til Carno Island endnu. Det vil jeg så nok sige. Den tror jeg lige, vi springer over. Ej, en sød lille skildpadde. Nej, hvor er den nuttet. Nej. Ej, det må du sørge om, du lille skildpadde. Vi skal have alt det XP, vi kan få. Alt, simpelthen. Åh, oh, der er nogle raptors der. Vi kan heller ikke lide raptors. Raptors, skildpadder. Vi dør. Hvad? Stod der ikke, den var level 825, den der raptor der? Har vi fået sat... Cirk! Har vi fået sat højere levels på? Det, det kan jeg ikke forestille mig. Det kan jeg ikke forestille mig. Vi snakkede faktisk om vi skulle have højere levels på dyrene, men vi blev enige om, at det... så må alle vores gamle dinoer være skrald lige pludselig. Jeg synes, der stod 825. Nå. Men det her, det tog alligevel lidt længere tid, end jeg havde regnet med, så vi når ikke alt det, jeg havde tænkt, at vi kunne nå. Men det gør heller ikke så meget, for så har vi også noget, vi kan lave næste omgang. Nemlig, ja. Vores blå løve-ting her skal have et navn. Så det må I gerne skrive i kommentaren. Kom med forslag til. Og husk at trykke på den der, smadre den der like-knap, hvis du godt kunne lide episoden. Og ellers så må du bare have en helt fantastisk dag, og så ses vi lige pludselig. Hey, hey.